Hej igen. Det er vores nye projekt. Og sådan her blev den købt. Uden motor i. Og totalt splittet indvendigt. Det gør kun tingene nemmere for os. Det her, det skal bare rykkes ud. Det hele. Det eneste vi skal bruge, det er skallen. Det er kun det blik her. Alt indvendigt skal bare rykkes ud. Og så skal det på det chassis, vi har købt af Torben TSS. Og motor, vi skal køre med, det er den, der kommer til, den der ligger i Kexus nu. Vi bliver ved med at køre med den motor der. Den fejler ikke noget. Den har gjort det godt. Og efter vi har renoveret den. Vi håber bare, at vi kan få noget tryk på. Så bliver der nok højst sandsynligt bestilt en gearkasse hjem fra USA på et eller andet senere tidspunkt, når der lige er nogle penge til det. Og så skal vi køre med det bagtøj, der sidder på grossen. K1 som sådan er sådan set død i vores øjne. Der er mange fine stumper endnu, som også I kan se, der er blevet sat sig salg inde på siden. For eksempel frontgitter, fronthjelm, forskærmen, døre uden rust i, som er sådan en sjældenhed på en K1. Der er også de hjørner, der sidder heroppe, som er altid et problem på K1'er, der rådner. Indeni er der ikke rigtig noget at komme efter. Men som sagt, det meste står på siden. Og der kommer også, eller hvis der er nogen, der kan bruge nogle stumper fra den her bil af, så over lige højt. Fordi ellers så smider vi det ud. Vi er sgu ikke interesseret i noget af det sådan set. Der er ikke noget, vi kan bruge til noget. Det er standarddel. Vi ødelægger det bare, hvis vi bruger det til noget. Så hvis der er nogen, der kan bruge et eller andet, så uendelig højt, eller kender en, eller gør et eller andet. Ja. En lille sjov detalje for de her Sorare, det er, hvis man kigger på døren, når den åbner. Den åbner langt frem. Det er det her kæmpe hængsel, der sidder. Det må vi nok også have på slankekur på en eller anden måde. Men det er kun det yderste af bilen, vi skal bruge. Målet er ikke at komme til DHB. For det er ikke muligt. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Målet er måske august i Tyskland. Men som jeg ser det, så kommer vi ikke ud at køre i år. Det år, der kommer nu, er kun til at bygge i. Og ikke andet. Men I ser det nok på siden. Ja, vi ses.